Boom. Okay, awesome. Så nu er det livestream, og det er NPF, og jeg er alene, så nu kan vi lige se, om der kommer nogen på. Nå, lad os se. Kør for gennemspil. Hallo? Nå ja, ups. Forkert skærm. Sådan der. Rumbling down under. Vent lidt. Nu kommer jeg i tanke om, at jeg måske ikke noget at upload det her noget. Nå, lige meget. Vi begynder at starte en afsnittet. I starten var det som de gode gamle dage. Banden var tilbage i aktion. Lol. Men hen ad vejen fandt vi ud af, at Murray ikke havde hjertet med i det. Nå. Uden guruens tilladelse til at opgive hans drømmetidstræning, ville han aldrig rigtig have det godt med at komme tilbage i banden. Vi vidste, at vi måtte hjælpe ham. Så vi pakkede vores grej, fandt et par forklædninger og tog ud mod den australske ødemark. På vejen derud fortalte Murray den ene historie efter den anden om hans lærermesters fantastiske evner. Trust hans gode var åbenbart i stand til at gøre forbavsende ting. Han brugte drømmetid til at falde i et med omgivelserne og endda til at få psykisk magt over de lidt svagere. Hvis bare halvdelen af de historier var sande, så var det en fyr, jeg bare måtte kende. Vores bande var nødt til at finde flere folk for at få en chance for at komme ind i Coopers boks. Og denne guru, denne ødemarksmystiker, lignede noget nær den bedste rekrut, man kunne bede om. Men da vi endelig nåede ud i ødemarken, var det et chok at opdage, at alting ikke var som før. Og at guruen var forsvundet. Møj, min ven. Du min ven. Hvad er det? Sly Cooper and the gang in Rumble Down Under. In Rumbling Down Under. Det er, og hvis I ikke ved, hvad Down Under det er, det er i Australien. Hvis I ikke vidste det. Bare så. Ja. Så jeg ved det. Så. Kom så. Okay, hvor er vi henne? Vi er i Yondumu i Australien. Og klokken den er 8. 14 om morgenen. Yeah! Still do this. Så jeg ved ikke, hvor langt jeg kommer til at spille, men uanset hvad, så spiller jeg i hvert fald, og så kan I så bestemme, om jeg skal fortsætte eller ej. Der er nye træningsudfordringer. Nej. Jeg ved godt, hvordan jeg spiller Murray. Så, lad mig lige se, om der er noget på Fafnet. Dugleif, Fafnet, Fafnet. Om der er et eller andet her, jeg kan bruge. Lad mig lige se. Spinangreb niveau 2. Landrel. Jeg kan ikke bruge en alenespark. Hvilke uger, den er ikke særlig benyttelse. Der, okay, jeg tager bare basalangreb. Den er rigtig god. Så vi går hen til slag, og så skynder vi os afsted. Dine løjserne har i den grad fået splittestedet ad i deres søgen efter opaler. Pas på, de vil nok gøre alt for at forsvare deres ret. Okay. Jamen, jeg skal nok lige lukke ind på os. Vi skal den vej, okay. Upsen. Upsen. Oh, wow, hvad var det for en lyd? Det var lidt chok, det der. Så går vi opad, og så går vi tager vi afsted der. Oj, undskyld. Undskyld min vand. Hallo, jeg vil ikke dø, jeg har ikke det. Min mester bruger det meste af sin tid deroppe i hulen. Hvor han ser ud over dalen og betragter dybdernes dybde. Det er virkelig fedt, at du vil fortælle ham, at jeg vil afbryde min træning. Helt i orden, min ven. Jeg ser frem til at møde ham. En hver, som du vil kalde mester, må være kanon. Åh, han er utrolig. Han kommer ind i dit hoved og vender totalt op og ned på verdensbilledet. Inception. Sejt. Det er nok Inception mode. Nå, men lad os tage derovre og se, om
om der er et eller andet. Hey, du dø med dig. Ha, så kunne du lade det. Ja, jeg skal herop. Løj. Nå, jamen er der nogen, der er på til MPF lige nu? Det vil være fedt, hvis der er nogen, der er til MPF og spille, mens de ser det her. Beklager, makker. Hulen er tom. Har du en idé om, hvor han ellers kan være? Godt. Det er Røgn på lige nu. Prøv at lukke. Røgn opholder han sig ikke rigtig her mere. Lugten? Det er en lang historie. Jeg måtte undskylde ham i en måned, før han talte til mig igen. Hvad gjorde du? Det usigelige slag. Det usigelige. Jamen, tak fordi du siger det. Jeg må hen til hytten. Og hvis nogen af jer ikke har nogen idé om, hvad han snakker om, så vil jeg anbefale, at I tænker på, at det er en lugt, som han har sagt undskyld for. Han har sikkert lavet et eller andet prank, eller han har nok slået en kæmpe ordentlig skid. Og så endte det med, at han, så endte det med, at han bare blev død af, hvad kalder man det? I don't know. Bare generelt dø. Han var ved at dø af et lugt, så det var sådan like, oh, jeg vil dø, don't kill me, please. Oh, what? What the hell? Altså, det er meningen, at jeg skal gøre det her, tak. Det der. Du er for bro. Hvad er der for? Det der er ingen, der må se. Der er ingen, der må se. Jeg er en hemmelighedsfuld agent. Nå, come on! Okay, vi gider ikke det der. Så, er du glad nu? Din dumme idiot. Så. Damn. Det var tæt, lidt for tæt på det der. Okay, vi skal den. Den var også den der. Jubi. Så tager vi afsted. Vi skal have penge. Det er meget vigtigt. Det er meget vigtigt. Tak. What? What? Den ring. Det er noget fløj bare i stedet. Det her sted er fyldt med kroge. Det må være mineløjserne, der bruger dem til at trække deres bord op. Det ser ud til, at du skal have træning i bjergbestigning. Nope. Fordi at jeg allerede har lært det. Let's go. Go. Jeg kan se, der er en derpå. Hallo. Beklager, Murray. Men der er ikke nogen hjemme. Der er hjemme, en seer. Og det ser ud til, at guruen var i kamp med nogen eller noget. Jeg begynder at tro, at mineløjserne har fundet ham. Du har muligvis ret. De ville komme ind og være vildt sure og råbe. Han ville bare være fredfyldt, og det ville provokere dem. Han ville så prøve at finde et kompromis. Og de ville gå helt amok og smadre alt og tage ham til fange. Hvor tror du, de kan have taget ham hen? De har ham. Min mester er væk. Måske skulle vi prøve at ringe til Bentley. Det er svært at sige. Men sådan som mineløjsernes lejr er, ved at våge den påstand, at de bruger det område med det høje hegn som midlertidig fangelejr. Det ser ud til, at der kan være en vej op via klippen nedenunder. Det skulle ikke være noget problem. Bare hold øje med gyrokopteren. Jeg vil vide med, at det var den, der røbede guruens position. Godt tip. Tak, makker. Ja, det skal vi huske på. Hvis ikke... Nå nej, lige meget. Jubi! Boom! Det er bare boink. Hold. Lad os lige se. Han har penge på sig. I ved, jeg elsker penge. Penge af min ven. Ej, bronzering. Du får en dårlig. Oh, well. Du får en rigtig dårlig. Nå. Vinder lige lidt. Og hvis han ser mig, så... Det får vi. Nå, okay, han har set mig lidt meget. De her mineløjser har ingen respekt for aboriginernes hellige steder. De bor i alt. Ayers Rock, Kings Canyon,
Wave Rock. Den kulturelle ufølsomhed er kvalmende. Jeg er enig, Bindle. Men sådan er mennesker nu engang. Eller mine løg så. Yay, penge! Nå, lad os se, om vi kan få fat i guruen her. Du må være guruen. Jeg er en af Murrays venner. Han er kommet for at bede om at blive fritstillet. Hej da, håber jeg har fanden dig. Selvfølgelig. Jeg skal bare lige have dig ud, så kan vi tale med ham. Hej, har vi sammen for dig? Mener du, at du ikke vil gå uden dit udstyr? Har du jo bare? Har du fundet ting? Har du jo... Ja, jeg kan se, at mineløjserne har haft gang i landet her. Hvad angår din vandrestok og månestenen, så er jeg og min bande rigtig dygtig til at stjæle ting tilbage, der uretmæssigt var blevet taget. Mhm. Okay. Job udført. Hølge. Nå. Okay, vi er på næste mission. Nice. Guruen vil ikke forlade fangelejren, før han har sin vandrestok og månesten. Han insisterer på, at vi renser Aerosrock for alle mineløjserne. Først da vil drømmetidsånderne falde til ro, og guruen vil frit kunne bruge sine evner. Slimer har gjort indtryk på ham under deres samtale, for nu beder han om, at jeg mødes med ham alene. Noget med at bedømme vores åndelige centre. Jeg har opdaget en passage gennem en af mine løjserhullerne, der skulle gøre det lettere at komme op til guruen. Han nævnte også, at minearbejderne har dummet sig og fremmanet den mørke jords maske. Det var formentlig hans job at bevogte den, og nu, da den er ude, vil der uværligt ske slemme ting. For mig lyder det som ren volapyk, men vi er stødt på nogle uforklarlige fænomener de seneste år. Så jeg vil ikke afvise, at det kan være en trussel mod os. Min ene seer gik væk, og det er ikke så sjovt. Nå. Jamen, vi ser, om der er noget andet, jeg kan gøre. Nej, jeg kan ikke. Tilbage. Okay. Vi har Benjamin Murray. Jeg ville have spurgt folk, så hvis de var på, om hvad de egentlig ville have, jeg skulle tage. Men fordi at... der er ingen der på, jeg er forever low. Ej, men det giver sgu mening, fordi jeg mener, helt ærligt. Altså... Wow. Helt ærligt. Okay, du smart. Kom her. Smadrer det altså. Okay, hvem vil gerne have den her? Rene, værsgo. Det er min penge ud af vinduet direkte. Værsgo. Okay. Jamen, hvor er det, vi skal hen? Vi skal den vej. Penge. Sølvring. Helt seriøst. Sølvring! Gider vi ikke. Dør med dig. Jeg håber, at du dør i en kæmpe ild af ingenting. Nå. Jamen, vi skal den vej, så lad os tage sted. Ups. Nu skal jeg lige se. Sådan der. Men lad os tage derovre. Lad os se, om der er et eller andet, vi kan få fat i her. Hvad fanden kommer jeg derop? Den her? Så, ej, kom. Okay. Sådan der. Jeg er klar over, at du er lidt nervøs over at skulle se din lærer igen. Men han har bedt om, at du og jeg besøger ham hver for sig. Var det ikke for guruen, ville jeg formentlig ikke være den Murray, jeg er i dag. Jeg er bare ikke sikker på, at han vil være tilfreds med min udvikling. Hvad snakker du dog om? Du brugte den aboriginske bold til nogle seje ting i Venedig. Kan vi være stolt af dig? Måske, men jeg mistede besættelsen og kom op og slås med Octavio. For at hjælpe mig.
guruen vil da klart være glad for at se venner, der bakker op om hinanden. Hell yeah. Hulen her. Jeg fører dig direkte op til ham. Okay, Bentley. Huler i sigte. Det er det virkelig. Venskab er altid af ren magi. Det hjælper folk. Altid. Så lad os gå ind og... klar til det næste del af missionen. Nu skal vi hen til gennem det her sted. Murray, prøv at kaste sten, så drypstenene bliver ødelagt. Det vil naturligvis også virke at kaste slagstof. Jeg håber, at vi fanger ikke for liv. Bye bye. Altså, penge det er en rigtig vigtig del i deres spil. Og jeg håber virkelig, at han fik et godt liv. Så, kan vi komme videre. Hey, har du nogle penge på mig? På dig, så jeg kan få nogle penge. Giv mig penge! Det havde du ikke. Jeg vil ikke falde derned. Jo-lihu. Så. Det var lidt for tæt på det der. Nå da. Du prøver at spille smart der med sin gevær. Jeg har en kæmpe sten her. Jeg er ikke bange for at bruge den. Nå, har vi penge på dig? Yay, sølvring! Jamen, fordi du har været så venlig. Og at gøre det her, så dør du. Jeg får det rigtig godt liv. Så, nu dør du. Så er vi videre til næste del. Ifølge mines hydrauliske flowdiagram ser døren foran dig ud til at være forseglet. Så må jeg jo bare slå den ind. Hvad skal man bruge næver til, hvis man ikke kan slå jerndøre ind med dem? Det er sandt. Den er for tyk, selv for dig. Nej, for at komme igennem skal vi overbelaste trykket i pumpeventilen her. Vil du have den smadret? Det kan jeg godt. Brug dit aboriginske boldform til at hoppe på pumpeventilen og slå den ned. Hvis du får opbygget nok hydraulisk tryk, må døren gå op. Tag dig jagt, pumpeventil. Nu skal du bunkes. Nu skal du bunkes. Hui. Hey, sådan der. Så er vi i gang med det her, guys. Jamen, jeg ved, at jeg mener, at der er ferie i næste uge. Tag den pumpe, punk! Så det kan faktisk godt være, at der er mange af jer, der er på ferie nu. Så hvordan, hvad regner jeg med at lave i ferien? Jeg er ikke færdig desværre. Jeg skal stadig blive ved med at øve. Og, jeg vil gerne lige dø. Hvad skal I så lave? Jeg skal stadigvæk gå i gang med mine opgaver og sådan der. Oh. Nå, du er persisten. Altså, det jeg skal lave, det er stadigvæk noget omkring min specialisering. Og det er en opgave, hvor jeg skal lave en bil, sådan en blok. Altså en almindelig blok. For at åbne den her, skal du overbelaste alle tre pumpeventiler på samme tid. Åh, det her kommer til at tage lang tid. Bomb. Åh, bomb. Snart, guys. We can do this. Det tager lidt for lang tid, det her, synes jeg. Bare lidt for lang tid. Nå der, nu har vi den. Come on.
Okay, nu gør vi det om. Så nu har vi våben. Kom så. Jeg gider ikke mere. Oh my god. Stop med det shit. Okay, nu gør vi det ordentligt. Jeg gider ikke mere. Kom nu. Nej. Goddammit. Det tager 1000 år, det gider jeg ikke mere. Men nu kommer vi det, nu gør vi det. Come on, vi er der snart. Okay, okay, nu gør vi det lige om lidt. Nu har vi... Okay, nu gør vi det ordentligt, kom nu. Kom nu! Okay, helt seriøst. Okay, vent lidt. Sådan der, oh my god. 3 mod 1, og alligevel var det mig, der vandt. Oh my god, man, det tog 1000 år, det der. Okay, hvad så? Wow, se lige hvor stor han er. Han må være fikset op af den mørke jords maske, som guruen advarede om. Mærkeligt. Det ser ud til, at den gør sjov. Mere og meget større. Sikkert også mere aggressiv. Dem klarer jeg. Min retmæssige mission om at se guruen skal ikke stoppes af en stor nød i en maske. Selv ikke hvis du vandt, vil du kunne komme nogen steder hen. Døren har en elektrisk dødsladning. Hele dette område kører på samme kredsløb. Selv bordene er på. Så kaster jeg ham klonen ind i bordene. Det kunne godt ødelægge kredsløbet. Prøv en gang. Okay. I rigtig Murray stil. Yay. Altså sølvring, det er altid en vigtig ting at have. Penge. Hvor er det? Penge. Penge, det er meget vigtigt til os. Hvor er det? Der, værsgo. Vi ved, lidt skade skete der. Så er der 2 tilbage. Så må man, du nogensinde kan smadre mig. Jeg er Murray. Jeg er gangster. Dø, man. Hallo? Masken kan løbe? Ja, det kan min ikke. Interessant. Guruen på klingen, han må vide noget. Døren skulle være låst op nu, hvor kredsløbet er ved. Ja, ja. Lad os gå videre. Det er sådan noget voodoo, magi, ting, ting eller tanker. Åben! Bump. Jo, what up, Guru? Jeg er tilbage, mester! Nu løber det sorte vand klart! Jeg vil spørge... mander! Har vi to hager? Ja! Yeah. Jeg vil være sammen med mine venner, og vi havde håbet, du også ville være med! Bomber G?
Du vil være rigtig glad for panden. Vi laver alt muligt sjov. Som at stjæle. Har du fundet ting? Har du Det er det samme. Mineløjser, gyrokopter og den mørke jordsmaske. Klart, der er noget at se til. Men vi hjælper dig. Det lover jeg. Udata. Tak, guru. Jeg er også glad for at se dig. Nå. Ja, så er det bedste venner. Job udført. Gangsters. Mit bedste. Okay. Den er... Oh. Så der. En stor lastvogn. Hmm, interessant. Men lad os tage den mission også. Og bag... Nej! Nej. Okay, vent. Jeg skal have penge. Yes! Okay. Sølvpind. Og drøm med dig. Så. Drøm med dig. Nå, godt så. Jamen, lad os se, hvor vi skal hen nu. What the hell? Drøm med dig. jeg kom lige i tanke om noget andet. Jeg skal lige sætte besærker på den der. Sådan der. What the hell? Helt ærligt. Okay. Skal vi spille smart, hva'? Jamen, okay. Okay, spiller vi bare smart. Det er fuldstændig ligegyldigt. Yes. Morning. What? Var der ikke en eller anden? Nå, whatever. Ah, dammit. Jeg tror lige, jeg kunne ligesom flyve væk eller et eller andet. Murray, lad os køre til Ares Rock og skræmme de der mine dingoer. Din guru vil have det renset. Sejt! Ha' det renset. Det er den største lastvogn, jeg nogensinde har kørt. Med den kan jeg vælte et helt hus. Og mere til end dem, Murray. Vi kan gøre mange ting, man. Vi kan gøre rigtig mange ting. Nu skal vi køre bom bom igen, yes. En super her med suset svinget. Bum bum, come on now. Oh yeah! Oh yeah! Yeehaw! Yippee-ki-yay! Hello! Hvorfor ser de ham ikke på det her? Jeg kan jage mineløjserne væk fra Ayers Rock. Men for min plan skal fungere, skal vi have tvukket bordet på riggen længere ned i jorden. Okay, Bentley. Jeg lytter. Det ser dog ud til, at jeg bliver nødt til at ordne et par vagter, hvis jeg skal helt frem til bordkontrollerne. Mm-hmm. Bekæmp vagterne og start bordet, så kan Murray starte fase 2 af min plan. Mhm. Lad os se. Eller, ser de mig ikke, eller hvad? Jeg er sponsor! Hey, penge tak. Penge er en vigtig ting i det her spil. Har jeg ikke sagt det? Godt gået, Sly. De soniske vibrationer forårsaget af bordet skulle drive områdets gigantskorpioner op til overfladen. Hvis vi kan få fanget en bande røde soldaterskorpioner og sluppet dem løs i Ayers Rock, tror jeg nok mineløjserne får travlt. Det lyder som et job for The Murray. The Murray. Bare et spørgsmål. Hvordan fanger man skorpioner med en lastvogn? Vognen er udstyret med en superopladt e-bremse, som vil få vognen til at lave en forlæns koldbøtte, når den trækkes. Hvis du timer det rigtigt, kan du fange skorpionen i de indbyggede minenet på lastvognen. Okay, Bentley. Send skorpionerne. Ikke så hurtigt. Lastvognens dæk vil hurtigt blive varme i det brandvarme sand. Du bliver nødt til at køle dem ned ved at køre ud i vandet eller over skorpionerne. Hold øje med varmemåleren, så de ikke smelter. Og husk, at vi kun vil have de røde soldaterskorpioner. De blå arbejderskorpioner vil ikke skræmme mineløjserne. Lastvognens styrke er ganske enkel. Hold X-tast nede for at køre. Hvad så der, Pingvin Gaming? Hurtigt nok skal trykke på jer indtast for at lande en koldbøtte og fange skorpionen. Kanon, det ser ud til, at der bliver drænet flere op til overfladen. Sådan der. Så kører vi sgu derudad, du.
Okay, lad mig lige se. Jeg skal lige sige haps. Sådan! Ka-ching! Ka-ching? Hvad? Ka-ching? Hvordan det? Nå. Hvad er det, som er bændende? Giv mig fingeren. Sådan! Nej, come on. Okay, skal vi se. Åh, oh, der. På hovedet! Og hold munden, jeg ved det godt. Hvad? Er det ikke godt at se mig igen? Det er godt at se dig. Ja, men det er godt at se folk. Jeg regnede med, at folk lige var på TMPF, og så ikke gad at se noget som helst på YouTube. Så det er da fedt nok, at der er nogen, der stadigvæk vil se. Fordi den her Spilministeriet, det er livestream. De livestreamer allerede nu. Så det er fedt, at nogen ser, der gerne vil se min video. Kom så! What? Seriøst? Ja, hvor er I henne? Okay, vi gør det her. Nu gør vi det. Upsan! Det kører! Ej, helt ærligt nu. Jeg sidder derhjemme. Nå, nej, men jeg tænkte mere på, at der er nogen, der sidder og spiller. Det var ikke mig, det der. Er det okay? Så kører vi! Men altså, det kan godt være, du sidder hjemme, men jeg troede, at folk de ville hellere se livestream eller et eller andet. Altså, den hedder Spilministeriets livestream. Hvor de streamer NPF. Styrt! Wow! What? Okay. Så du lige det der? What the hell? Hvordan fanden gjorde jeg det? Sensorer viser et fald i undergrundens bevægelser. Vi må bore dybere for at få flere skorpioner ud. Slide ja, op nok. På toppen af boretårnet og tilsidesætte dybdekontrollen. Jeg kan se det her video, fordi det er dig, og det er okay, også Bentley. Jeg er på vej. Men det er fedt nok, at du vil se med på det, så. Hey. Kom lige. What the? Okay, nu. Åh. Okay, jeg troede lige et sekund. Øj! Sådan der. Og så er vi klar til det næste del. Jamen, jeg vil lige spørge om, om du har ferie så, eller hvad er pingvin game? Oh shit. Og så... Og nu! Sådan der. Det virker! Øjeblik! Den dræner vandet omkring tårnet! Murray, nu kan du kun køle dem ned ved at base skorpioner. Det er okay, Bentley. Jeg er helt styr på det nu. Hvad regner du med at lave så i ferien? Wow! Godt, så mangler vi lige. Oh, matter! Oh, yeah! What the hell? Du skal ikke lave noget fjern, okay? Styrt! Hallo der, rød hud! Sådan der, så har vi masser af skorpioner, vi kan bare køre over. Sådan! Ej, helt ærligt nu. Du er så tæt på. Jo, jeg spiller Lego Dimensions. Åh ja. What the hell? Hvad sker? De kan kun bruges til at køle dækkene ned. Nej, det finder ikke Lego Dimensions. Jeg har ikke spillet det selv. Jeg har jo hørt rigtig gode ting om den. Vi er nødt til lige at køre de her røde over os. For ellers sender det med, at jeg dør snart. Så. Boom. Sådan der. Så tager vi lige dig. Så kører vi! Godt, så håber jeg, at jeg kan
finde nogle røde nogle. Åh, oh, der. Røde. Døm eller sådan der. Fordi det gælder om at finde røde, fordi de gør det mindre. De gør sådan, at de bliver mindre. 800 kroner for Lego Dimensions. Jamen, det lyder lidt dyrt, synes jeg. Bare lidt. Jeg synes bare, det lyder en lille smule dyrt. Det kører! Sådan der. Hvis man vil have det. Ah, sikkert noget. 4.000, hvis man vil have alt. Altså, sikkert en industri, vi er i. Fanden, hvor er det røde henne? Giv mig det røde. Hvor er det røde henne? Altså, de røde må meget gerne komme nu. Hvor der? Og der var du! Skrig! Så fik jeg dig. Haha. Sådan der. Og så skal vi lige se, om der kommer flere røde. Flere røde der. Sådan der. Og tre mere. Du kører godt, kan jeg se. Ja. Yeah. Altså, jeg har kørt bedre, må jeg så sige. Det er ikke en speedrun, det her, så. Glem de blå. Vi kan kun bruges til at køle dækkene ned. Dammit. Det kan godt være, at det ikke bruges til at køle dækkene. Hvor er der hen? Nå, ja. Rød. Sådan der. Sådan er lidt lavere. Så skal vi lige finde nogle røde. Der! Døber! Så. Det kører godt der for os. Hey, her! Så der er en mere. Og haps! Godt gået, Murray. Så skal du bare køre lastvognen med alle skorpionerne op til mineindgang og aflevere den uvenlige last. Uvenlige last. Nej! Gigant skorpioner! Løb for livet, venner! What? Hvor det er ondt at køre alt ned. Ja, yeah, det var jo nødt til, for ellers så kan vi jo ikke køle dækkene ned. Men jeg kan godt lide den der vagt, der stod bare sådan like. Var det meningen, du skulle slå mig? Sådan like. Der skete bare ingenting. Der var virkelig mange mærkelige bugs i det her spil. Eller ikke mange bugs, men der var i hvert fald bugs, der lige skete før, og det var ret sjovt. Nå, jamen er du fedt? Fedt. Jamen ups. Mørke huler. Skal vi hen til den næste del? Okay, skal vi se. Ej. Sådan der, jeg skal lige have penge. Er det det? Det er det. Jeg håber, at jeg får rigtig godt lide. Nå, hvad? Det er også skidt for mig på min PS2. Nå, okay. Men så er det ikke kun mig, der har haft en oplevelse. Men det er virkelig underligt. Jeg har aldrig oplevet det, nemlig. Vi skal tilbage til den der her det sikrede hus. Ups. Vælg jo videre. Har du nogen penge på dig? Du har ingenting på dig. Du har kun lortepenge. Jeg vil gerne have sådan nogle ting, som jeg kan sælge meget for. Der er så. Ups. Du holder op, mand. Så. Okay, det så får du mig ikke. Dumme. Nej! Dammit! Okay, rolig nu. Sådan der. Så. Dø med dig. Sådan der. Okay. Og det blev ved. Og så fik jeg det til PS3. Nå ja. Vent lidt. Skete der ikke lige noget sjovt der igen? Nå. Men i hvert fald. Men jeg er jo PS3. Det er jo, de har jo bare fikset boksene der. Okay, vi skal hen til mørke huler nu. Oj! Hjælp! Okay. Rolig nu. Sådan der. Tak for pengene, jeg håber du får mig i dag. Ups, forkert knap. Nå, men lad os fortsætte videre.
Tæt, ups, and mørke huler. Og det er derop. Så spørgsmålet, hvordan vi fandt, vi kommer derop. Hvor er du? Har du nogen... Hvem er på der? Nope. Nå, lige meget. De gider ikke gå efter. Så... Jeg vil prøve at se, om jeg kan komme derop på en eller anden måde. Nå! Okay, vi kan lige prøve at tage den her vej. Åh, der var en, der havde penge her. En guldpind! Åh, det er fedt. Nice, tak for det. Jeg håber, jeg får en rigtig god dag. I døde. Vi står bare og sluff. Jeg sidder bare her og sluff folk ihjel. Og vi tager deres penge. This is Sparta! Okay, så tager vi den her vej. Og så... Nå, jeg skal den vej, yes. Lad os skynde os afsted. Hupsen! Efter de fangede guruen, konfiskerede løjserne hans magiske vandrestok og månesten. Uden disse ting er guruen magtesløs. Da vi har med mine arbejdere at gøre, vil jeg ved med, at de har gemt dem væk i en af hulerne i nærheden. Det er et sikkert sted, og der er masser af folk til at beskytte det. Jeg er enig. Det mest sandsynlige sted er denne mineskak. Det ser ud til, at det er den, der kommer flest arbejder ud og ind af. Godt sted at starte. Jeg er på. Jeg må lige skrue lidt op for det her. Sådan der. Jeps, find vej ind i hulen. Jamen, det er nemt nok. Men nej, jeg er en undskyld. Ups. Jeg vil lige dreje rundt. Tak. Tak. Sådan der. Og så går vi efter flere penge. Nu er jeg sød i dag. Nu er jeg sød i dag, så jeg kan nok godt overleve, hvis jeg vil det. Okay. Ah, der er med for kickknap igen. Det er lige meget. Vi kommer lige med. Vi går ind og alligevel. Navigationen. Vent, har du ikke taget den engang? Taget hvad engang? Altså missionen? Ja, det tror jeg ikke. Ikke en livestream i hvert fald. Den der mission. Nej. Vi gider ikke have 3D-briller på. Det kunne vi godt, men jeg tror det. Jeg har prøvet at tage og se det her spil med det der 3D noget på, og det så underligt ud i hvert fald. Så. Men det er faktisk ret godt. Altså hvis folk ikke har prøvet at spille når du har med 3D-brillerne, så er det helt værd. Det er mega fedt. Der er endnu en, der har penge på sig. Tak for det. Jeg forstår ikke, hvorfor stående at de har penge på sig. Det er mega underligt, synes jeg. Nå, men wait, what? Hvorfor vej skal vi? Nå, den vej. Nå. Og siden vi skal... Ej, du havde ingenting af det for noget. Hvis man lider af højde og skræk, så er det i hvert fald ikke et job for en. Jeg går ikke ind for at flå miljøet i stykker eller noget, men de her huler er spækket med opaler. What? Det var derfor mine løjserne var så engageret. What the hell? Okay, så sidder jeg bare chillet. Nogle gange så forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor det ikke gør nogen. Men jeg tror... Jeg tror, du tog den her sidste gang. Nå, det har jeg sikkert. Men jeg nåede aldrig at lægge det ud, fordi at når optagelsen fejlede, tror jeg. Lad os så prøve den der. Upsen. Upsen. Nå, der.
oversvømme. Det er virkelig Olsenbanden trick det her. Nu skal du tilbage til din retmæssige ejer. De her mineløjser er smartere, end de ser ud til. De har lagt en fælde ved månestenen. De ligner en lysfølsom detonator. Hvis jeg kan få den ud i sollyset, tror jeg, den slukker. Okay, så skal jeg nu. Og jeg skal selvfølgelig ikke dø, vel? Ups, sådan der. Så tager jeg lige den anden vej ud. Skynd os, skynd os, skynd os, skynd os, skynd os. Yep, det får du ikke lov til at se. Bye bye. En grund til, hvorfor man skal bruge den der, hvad hedder det, den der ting der, røgslør. Hurry. I need some curry. Ja, jeg nåede det. Pish. Det var nok tæt på. Det var det så ikke, men... Det gælder om at skynde sig, så det er rigtig vigtigt. Kurunens vandrestok må være skjult i deres andet hulekompleks. Jeg har markeret indgangen i din vej Mørkjukop. Cool! Tak for det, Benny. Fordi... Hvis jeg kan tage dig over. Ja, farvel. Du... Nå, det ved jeg ikke. Men det er lige meget. Ja, farvel. Farvel. Nu spørgsmål. Vent lidt. Jeg skal hvorhen? Jeg skal derover. Okay, så skal jeg lige på en eller anden måde komme derop. Blum. Hvad fanden gør det? Så. Nå, men så kan jeg bare gøre sådan her. Forhåbentlig virker det. Sådan der. Og så... Yippie! Så kan vi ind. Fedt. Der er intet lys i disse huler overhovedet. Det ser heldigvis ud til, at Gurus månesten giver nok lys til, at du kan se. Se, hvor du går. Minegravene er dybe. Okay. Sådan der, så virker det. Awesome. Boing. What? Det var lige lovligt let, synes jeg, det her. Nå? Så... I Olsenbandens stil drejer vi lige... Og... Den sidste... Boom! Nice! Du ruster den! Jeg ved, hvad der er så særligt ved den her stok. En fælde mere til en stok? De gutter er paranoide. Det lyder også som om, de har tilkaldt forstærkninger. Der er ikke noget som en hårde brede løjser, der kan gøre det hele lidt mere interessant. Nej, åh. Hvordan kan de ramme mig, når jeg bruger min røgslør? Farvel, de gider ikke. Yeah. Igen. Ved du hvad? Okay. Skal du dø med her? Ups. Er du ikke til lagen? Nej, jeg er ikke til lagen. Ups. Ej, hold nu op. Nå, jeg gider ikke det der. Well. Du sagde, det var lidt nemt. Ja, lidt nemt. Lidt var smule nemt. Men det var lidt for nemt. Ups. Ja, det gider vi ikke, vel? Nu skynder vi os ud. Nu vil vi bruge lige røgstør her, så er der ingen der. Sådan der. High five. Alle sammen. Nice. Awesome. Så er det vist det. Så tager jeg bare hen tilbage til det sikrede hus.
Så skal jeg lige hen til Bendy, hun bare slip guruen fri. Cool. Haboom! Hej. Okay. Lad os fortsætte videre, hva? Ups. Nå, det må du ikke se. Farvel. Så gør vi det. Awesome. Godt så. Okay, vent lidt. Inden jeg gør det der, skal jeg lige tilbage på. Og det var ind på FIFNet og købe noget. Okay. Helbredsudtrækker. Den er ond, den der. Den er så god. Jeg tager den. Den er så ond at have. Den er rigtig god at have. Godt så, lad os tage Finley. Skal vi se, sådan der, og så har vi magnet, den og den, okay, cool, og så, nej, ja, det gider jeg ikke, farvel, nej faktisk, jeg kan lige prøve at vise jer den nye trick her, sådan, nej det var okay. Det er det bedste. Sådan der, awesome. Okay, jeg vil se om jeg kan komme op på en eller anden måde. Jeg vil gerne tage hans penge. Jeg vil gerne hans penge. Hey, giv mig dine penge. Ja, yeah, sådan der. Guld ring like a boss. Ups. Godt, så lad os komme videre. Okay. Damn it! No. Nå, så tager vi en anden vej hjemme og fuldstændig. Penge igen. Yay! Så fik jeg endnu en sølvring. Og så... Okay. Så! Ups, kan jeg knap. Godt, så lad os tage afsted. Jeg vil lige vise jer noget her. Farvel. Så er vi til guruen sted. Og vent lidt, inden jeg gør det. Dammit! Hill og Guru af stenen. Murray har renset Ayers Rock, og kan nu ydmygt give dig din vandrestok og månesten. Værsgo. Ui! Det er tid til at flygte. Tak, du er alt for venlig. Men sig mig, hvordan har du tænkt dig at flygte? For dylen! Du kan transformere dig selv. Når du har ændret form, vil der garanteret komme en vagt herind for at kigge. Hej, hvad for hunder? Hej, hvor for hunder? Præcis. Vent, der kommer en vagt. Jeg ser i bukken, man stadig går derude. Mester, hold L1-tasten nede for at tage... Hvad? Hvor gik han hen? Mester, du bank ham ind i celledøren!
Lol. Det ved jeg stadig ikke. Tag ud til bordene. Jeg tror, Bente har fundet et svagt punkt. Vi er en del af det her. Nå. Hey Freja. Åh, det er fedt, der er en tredje person nu. Okay, ja. Det er en fordel ved at være guru. Det er, at man kan tage en af de her dudes her, så bare smadre dem igennem. Så! Du er i sandhed dygtig, guru. Har vi da simler? Ah, ja. What the hell? Og så sangen er bare en af... Ja, med. Borerne flår landskabet op. De ser ud til hans skrøbelige base. Banken vagt ind i den, og hele apparatet bryder sammen. Har hvem der er det her, ja? Nå ja, nogen ting ændres aldrig. Godt så. Så vi skal få fat i nogle af de her dudes. Jeg kalder dem dudes. Hvor er de henne? De er alle sammen væk. Hvad der er? Okay, kom så. Er der ikke nogen, vi lige kan bruge? Hvor er I henne? Hvor fanden, hvor er de henne? Hvad sker der? Der er bare ingen... What the... Vent lidt. Nå der! Jesus Christ. Så. Sådan der, så kan vi prøve lige at finde den ene. Er det et multiplayer-spil? Nej, det er desværre ikke. Ikke det her. Eller jo, men det er ikke et multiplayer-online-spil. Man kan godt spille det sammen, mener jeg, med andre. Men skal man... Det er kun lokalt, desværre. Ja, åh nej. Nej! Undskyld. Hvad i? Nej, jeg er bare en lille almindelig. Upsen! Ha! Så kunne du lære det. Ups. Vi kan jo se det her. Vi kan jo bruge våben også. Yay! Okay, godt så. Det er simpelthen flere. Flere, som man slet ikke kender til. Kan I se nogen, man kan tage fat i, som man er hedder? Oh! Nope. Er der ikke nogen? Nå, så tager jeg bare... Forkerte hoppevej til der. Det kunne være fedt med at stege online spil. Vent. Så er jeg lige nogen. Nå. Men desværre så findes der ikke et stege online spil. Det er lidt synd. Jesus Christ, hvor langt skal jeg få fat i en... freaking fjende? Oh my god. Skal jeg så langt? Okay, ved I hvad? Jeg prøver lige. No. Okay. Lad os prøve at se. Okay. Det her, det er navigation på første nu. Det er... en bil, vi kører i her. Så mangler vi lige en mere. Og hvor fanden er den sidste? Der er en dingo der. Så den kan vi godt fange. Lad os gøre det endelig. Lad os fange det. Hvad jeg hedder? Jeg hedder Hamun. Som i, hvis du tager human, altså det engelske ord human, og bytter om på A og U, så får du mit navn. Bentley har en anden plan med mine løjserne. Tag hen til den fjerne klippe. Okay, så jeg skal ind til den fjerne klippe. Upsen! Nej! Sådan. Jamen, så om I kan se sig, så er det en god. Læs mere i kommentaren, hvad? Skal jeg læse mere i kommentaren? Eller hvad snakker du om?
Sådan der. Nu skal vi se, om vi har det vej. Det er vi ikke. Skal vi hen? Vi skal den vej. What? Dig. Okay. Ja, det er forfærdeligt. Mig. Men den tilkoblede generator er svag, kan let ødelægges. Hvis du kan hoppe på et par vagter derover og smadre den. Ah, og der er dig. Okay. Jamen, jeg kan godt læse med i kommentarerne. Det er lige for, det er faktisk lige før, jeg læser alle det er lige før, jeg læser alle kommentarerne, som kommer på chatten. Forblæren er... Hør! Nå. Så smutter vi sgu. Skal vi prøve noget her? Du mesteren, mester. Hey, kan du læse det her? MC. GG Fæk MC. Det er sådan. Ups. Nå, jeg skal den vej. True. Hey, min ven. Du er min ven. Du skal den her vej. Det er for græder bare med olietår efter det retmæssige slag. Hvad? Fuck DJ. Nej. Mero. Nå, det kan du godt. Ja, det, ja. Det er jo ikke fordi, jeg er overblændt. Ingen hate, men altså, det er ikke fordi, at jeg ikke kan læse. Du forstår min mand, jeg er god dansk. Jeg kan godt finde noget af dansk. Job udført! Jeg! Guruen har accepteret at komme med i vores team, hvis vi kan befri hans hjemland fra mineløjserne og tage os af den mørke jords maske. En lang ordre, hvad vi klar. Først indrullerer vi noget af det lokale dyreliv til at hjælpe med at tynde ud i antal. Murray vil give vores fjender til en lokal gigantkrokodille. Med en held kan han lige smadre mineløjser og sluge det fra venstre til højre. For det andet vil vi ramme dem, hvor de bor, eller i hvert fald hviler. Hvis vi kan få dem smidt ud af denne sodavandsbar, vil det være et stort slag på deres moral. De vil tjekke om at komme hjem. Og endelig vil Sly bruge noget mineudstyr til at bore efter radioaktiv olie langt under den udtørrede flodseng. Tro mig, det er nøje til at slippe af med den mørke jords maske. Altså... Tal pænt. Det var sikkert ord. Blup. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver i kommentarerne, men det er sjovt nok. Okay, vi skal lige se, om vi skal købe noget, fordi jeg mener... Okay, jeg er 200. Men man lige om, jeg skal på et tidspunkt... Vækbur. Ja, det var også det, vækbur. Det er sjovt nok i kommentarerne. Ja, ja, random. Okay. Lad os se. Vi har hvad? Vi har gul, raseri eller kron. Okay, nu kan I godt vælge. Nu er der nok til at kunne, at... så kan I bestemme, hvad for vi skal vælge. Skal vi vælge klon, eller skal vi vælge gul raseri? Så mens I prøver at bestemme jer om det, så kan jeg lige stjæle nogle mønter fra folk. Så chiller jeg bare lige lidt. Klone. Ja. Jeg så snakker om den der
Eller du snakkede om klon, eller hvad? Klon der. Og det kan vi også have. Okay, så går vi bare, så tager jeg bare den. Den tager vi. Hvad er med dig? Det er meget, ved du hvad? Så tager vi bare klon. Så smutter vi. Til klon. Begge dele. Begge dele, du er sjovt. Ja, nej, det gør vi ikke, det der. Det skal vi ikke gøre mig. Sådan der. Så andet spil. Desværre er jeg livestreamer kun Sly. Det gør jeg mest, for det meste. Men faktisk, jeg har lige spillet noget League of Legends. Og faktisk, jeg har lige set Cute Geekface, han har uploadet en andet spil. Hvor jeg er med i. Så hvis du gerne vil se det, så kan du smutte derover. Ikke fordi, at du skal gøre det nu. Du kan gøre det senere, hvis du vil. Det bestemmer du selv. Jeg har ikke noget imod det. Okay. Kører vi lige rundt. Sådan der. Lad os stand til klon. Hov, kan vi lige gøre noget sjovt her? Hey, se mig, jeg er lige her. What the? GG. Hey, jeg er lige her. Er du klar til at tage til oliefelterne? Jeg skal lige igennem den her hule. Oh yeah! Bentley sagde, der ville være store maskiner og ødelæggelse. Selvfølgelig vil vi det. Lyder lige som dig. J.A. Ja! Ja! Vi er ude efter noget radioaktiv olie, ikke? Ja! Yeah. Jeg ved det ikke. Jeg lytter aldrig efter under præsentationen. Du se! Sig det ikke til Bentley. Vagten står der og sådan tænker. Det kunne jeg ikke drømme om. Okay. Det er rigtig sjovt at lave sådan noget der. Sådan vi vagten efter en, men han står bare stille. Ja, ja, bare gå ind. Jeg er ligeglad. Fuldstændig meget. Fuldstændig ligegyldigt. Det er ret sjovt. Så. Sly, den første fase er at beskytte disse kraftværker, mens Murray får alle 6 oliebrønde til at flyde. Okay, det skal vi nok gøre. Brug denne superklo 10.000 til at ordne mineløjserne, der måtte dukke op. Den venstre analog pin til at bevæge kloen. Med X-tasten samler du ting op og slipper dem. Før du bliver set, kan du så ikke samle den sten op og smide den i grøften? Jo. Den er grøft. Det er lidt. Du virker ret god. Den anden vigtige funktion i 10.000-modellen er kastefunktionen. Du skal bare samle en ting op og trykke på cirkeltasten for at kaste den. Du kan kaste ting ret langt væk. Gå hen og ram det elektriske hegn med en af disse sten. Altså, kan man få slide til at flyve? Det ved jeg ikke. Kan man det? Jeg tror, jeg er helt styr på det nu. Godt skud. Lad os se, om du kan gøre det igen. En til det, Bentley. Jeg er følsom. Håber, du har ret, for det ser ud til, at mineløjserne har spottet os. Forsvar kraftværkerne med alt og alle fra oliefeltet. Dette elektriske hegn skulle være særlig godt til at ekspedere vagter. Nu kommer de. Ekspandere værk. Hvad sker der for kameraet? Nu skal vi se, om der kommer nogen på siden af. Det gør der vist ikke. Okay. Ej, med vagt, bitch. Du lader det. Sådan der. Det er sådan nogle små fluer, som bare skal flyve afsted. Ja, den går det. Vær så god. Okay. Det er sådan nogle fluer, der bare smutter afsted. Prøv at se, der er lys. Shit. Der er lys derovre. Er det ikke smukt? Så dør de bare. Ha! Han er så stegt. Stegt dingo kebab. Nogen har prøvet at stegt dingo kebab. Det er kebab, min ven. Det er en god sted der for hos ham hans kebabbiks. Og i dag er der specielt tilbud. Gratis dingo-kød. Gratis gratis kød. Sjov. Åh nej! Sådan der. Hvad? Okay, jeg tror du skal en 16 timer stream. Og hvad? Og det er den her. Nu skal jeg... Hvad? Jeg forstår ikke. Altså jeg skal streame 16 timer, eller hvad siger du? Lift til det næste sæt. Du
skal nakke de sidste vagter, før du kan flytte Murray. Skynd dig, Sly. Grib Murray og ryk før mine løjserne kommer foran dig. Ja, hold. Hvad skal jeg egentlig kaste? Hehehe. Hvad er du for fart på, Sly? Grib fat i Murray og kom afsted. Okay, okay. De der vagter vil om få minutter være ude og angribe det okay, næste okay. Kraftværk. Ej, jeg vil gerne skulle komme udenfor. Vel. Åh nej! Tjek lige de her våben! Alt det pumperi har fået mig pumpet op! Vel. Han laver ikke noget. Uh-oh. Guys! Han laver ikke noget! Jeg har fundet en bug i spillet! Nu se! Han står der! Han laver ikke noget! Guys! Hjælp! Hvad skal jeg gøre? Murray! Dude! Har natten i gang? What? Han laver jo ikke noget! What the hell? Ja, hvad skal du? Ja, det skal du ikke... Det skal du ikke sige til... Hvad? Jeg kan ikke... jeg er koncentreret, jeg kan ikke læse! Vent... Shit, fuck. Ja, det skal du... Det sagde du ikke mig. Stop med dømmen! Okay, skynd dig! Løb med dig. Mand, det er trættende! Flot, du kan slukke spil. Nej, men jeg fik den til en eller anden grund, så virker det. Du kan se, at det der oliepumper stadigvæk bliver ved med at flyde op. Så jeg forstår det ikke. Mega fedt. Du kan også høre Murray, han siger, at han er i gang med at pumpe, så... Han er rystet! Eller hvad? Nej. Hvad? Nej, jeg skal ikke slukke spillet. Jeg skal nok restart. Sådan! De springer alle sammen nu! Godt gået, Kuba. Nå, nej, lige meget. Nu da alle oliebrønde er aktive, ja. Kan vi gå videre til fase 2, hvor vi sætter ild til råolien. Ja! Lad os tage ud til næste oliefelt! What the hell? Okay, det der, det er den mest underlige ting, jeg nogensinde har oplevet. Hvad sker der, hvis jeg gør sådan her? Du er heller... Gør ikke Murray noget? Okay, undskyld, undskyld. Lad os få sat olien i brand. Slag, læg en flintesten for enden af den lange flanke. Murray, hop op på den anden ende og sling stenen over til oliebrønden. Når den lander, kan gnisteren starte branden. Vent lidt. Skal vi se, om der er flintesten? Hvor er flintesten? Så... Ej, hold op! Dumme... flintesten. Okay. Ja, yeah, så kører vi! Hey. Det er ulovligt, sådan noget der. Hey, no! Nå, hey, godt nu. Ja, men forstår det ikke. Det var virkelig underligt bug, jeg fandt. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg synes, det var sjovt at prøve at se, hvad der skete. The Murray skaber et fuldrende missil af flammende destruktiv død. Fuck. Dø. Kim's all in. Jamen, jeg elsker Kim's. Altså, Kim's chips, det er rigtig godt. Øj, det må du ikke, det der. Det var ulovligt. Dommedag til levering! Dommedag til levering? Hvorfor kunne man ikke bare bruge dingoerne til i stedet for? Altså fjenderne i stedet for. Okay, vent lige til. Kom her, så. Ups. Sådan der, så også. Ja, så ser vi. No! Fy skam dig, din dumme... Den brændende død! Ja! Ja! Yes! Fanden så sikkert! Det er ulovligt. Farvel, du! Ej, hold nu op! Dømmer. Nu tager vi den, og så gør vi det ordentligt nu. Så lægger vi den ordentligt ned. Sådan der. Og så tager vi dig. Og så smider vi dig, og så tager vi dig, og så smider vi dig. Nu til fase 3. Med oliebrønden i brand,
skulle trykforskellen trække den uranferrede lysende olie op til overfladen. Vi skal være ekstremt forsigtige med at hente noget. Okay. Jeg lyser! What the hell? Altså, det er radioaktivt det her, så Murray, han er mega radioaktiv lige nu. I'm just saying. Han kan forgifte sig selv, altså slaggruppen. Altså, og alligevel, så bliver han rengjort. Nå, whatever. Okay, så det næste, det er guldrasseri. Det lyder virkelig underligt at sige, men okay. Så der, og så siger jeg farvel, og... Ja, bare kom, jeg lige ved. Hej, jeg er lige her, du kan ikke se mig. Jo, jeg skal lige se, om jeg har noget... Det har jeg ikke, never mind. Kom så. Chill, sådan der. Så skal vi til en skulderasseri. Nå, lad os gå videre. Guld, raseri. Jeg ved, hvad det handler om. Jeg kan ikke engang huske det selv. Oj, nej, nej. Jeg nåede lige at redde mig selv der. Okay. Jeg skal den vej. Sådan der. Ups. Sådan der. Og så... Lad os... Ved du hvad? Jeg gider ikke mere forvildes. Nej, faktisk. Nå, lige meget. Jo. Okay, drenge. Se hård ud og vær bistre. Nu skal de lokale skræmmes. Det er så gult, at jeg blev dræbt. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan. Mm-hmm. Hvordan bliver I bistre? Find tændstikken inde i dig. Tænd den, og lad ilden brænde dine indre organer og koge dit blod. Koge dit blod. Ja, det er også det, jeg gør. Hør her. Vores mål er at køre de mineløjser væk, og vi vil gøre hvad som helst. Altså, Bentley, han er en, nok en af de mest farlige. Han har bomber i... Han har uendelige bomber. Han kan bare smide dem, like... Jeg forstår det ikke. Det er sindssygt. Nu skal vi være rigtig bars. Det er bare sådan western style at gå ind og smadre de folk. Hør her, amøber. Så skrider I. For i dag er denne bare Cooper-bandens område. Hår i munden, bøvlæg. Men I har ingen respekt hos os. Her er vi kendt for vores evne til at drikke. Og det her er tilfældigvis en sodavandsbar. Sodavand. Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé. Hvis I kunne tænke jer en konkurrence om, hvem der kan drikke hurtigst, så går vi gerne op imod de tre bedste saftsluger, I har. Saftsluger? Din kom. Taberne skrider. Din kom. Hvad er din kom? What? Altså, jeg vil lige pointere, at det der, det er ikke sodavand. Jeg vil umiddelbart skyde på det øl. Klar! Parat! Kom så! Okay. Find den et og skoledreng frem! Okay, jeg bliver ved, Jeg vil godt hurtigt. Kan I ikke høre min klikking? Klik. Hvor står jeg lige hjemme? Står jeg lige der? Ja, ikke også? Det tænker jeg også. Jeg tror bare, det er med respekt at gøre. Men I don't know. Vis dem, du bossen! Altså, jeg vil i tvivl, så kunne man også godt have slået dem ihjel. Kom nu, hurtigere! Jeg gør den bedste! Lige på! Slu den hurtigere! Jeg gør mere hurtigere! Åh, mit fingre. Velbekomme. Vi vinder! Tag mig snyd! Paden der spilte mere end han drak! Her i området gør vi kun én ting, vi snyder! Tænd for hegnet, Bruce! Nu skal vi give snyderne her et lag tæsk! Oh yeah! Tænd for bomberne, Bentley! For jeg skal smøre dem, som de er ikke engang til morgen mere. Lad os tænde for olien, drenge. Bomberne, jeg skal smøre sig afsted.
Det her, det kalder jeg for pumpefesten. Altså, terrorister i det her tilfælde, det er en rigtig god ting at være. Ja, de dårlige tabere, jeg er enig. Godt træk! Jeg nåede lige op. Sly, er du okay? Ja. Vi er på rottemarker. Hey, ud med kiosk. Ud af min kiosk. Nej, det eneste jeg har, det er det der. Så det giver hjælper ikke sammen. Jeg mener, vi skal have sådan noget fest, vi laver i sådan noget, hvad er det? Det er ikke god. Nå, det er fordi jeg ikke bruger min hilse. Men lav mig en. Men så smed en bare. Boom, boom, boom. Nej, det er ikke for ikke lov til. Hvad så her? Ja. Bam. Det var god slide. Det er med. Nu så. Men ja, jeg gør de sådan 20 stykker, men vi kunne lade 3. Er du med, Murray? What? Den står bare alene. What the hell? Det går fint. Se min ødelæggelseskraft! Vent lidt, skal vi se om jeg havde noget nu? Nej, jeg har kun besærkere. Besærkere! Så kan de lære det! Så kan de lære det dog! Ups. Jeg mener, der er sådan en angreb, som gør, at når man kaster med fjenderne, så kan man få sådan noget flamme ud af det. Døj, man! Okay, det er den rigtige. Nu er det fandme. Det ser godt ud, Marie. Ja, det ser godt ud. Sly smadrer mig som forbrændt næver. Hvad ved det? Godt gået, store ven. Hvad skal du for Bentley anden? Bentley! Stop med at fucking dø. Jeg ved ikke, hvad du laver, men stop med det. Okay. Der er du! Bill Murray er faktisk lavet af den samme stemme som... Er faktisk lavet af den samme stemme som... Pumba. Blablabla. Du ved, hvad jeg aner. Den stemme, som har lavet Pumba, har også lagt stemme til den her. Det er det, du skulle til at sige. Yeah! Cooper-panden er de sejeste! Vi er de bedste! De hårdeste totalt max sværvægtsmestre! Hvad sværvægt det her? De der gutter vil ikke komme her i et stykke tid. Gutter, det ser ud til, at de gemte det største til sidst. Han har den der syrede, dårlige åndemaske på. Åndemaske? Han skal bare pakke sammen. Vi må arbejde sammen for at få ham ned. Der er en stærk kraft i masken. Men så viser han syner. Ikke syner. Ginsa Drogo Massadox! Jeg forstår ikke, hvad jeg sagde. Siger du, at holder buller, eller hvad? Jeg forstår ikke, at holder buller sprog. God damn! Lad Bentley og Murray. Før hen over min bukke, så trækker jeg i udløseren. Ah, sure. Tag ham, mens han sover! Hej Jens. Vi har brug for den maske. Ja, yeah, true. Nej. Okay, så er han til... Nej. Jeg prøver at banke ham ned med tynden her! Nice. Jeg kan godt lide, der kommer flere. Det er usædvanligt, at der kommer så mange lige nu. Okay, LOL! Vi løber rundt om en enbærbusk. Nej, jeg husker. Så løber vi rundt om en enbærbusk. Okay, hvor skal jeg hen? Så. Nu kan vi løbe rundt om en enbærbusk igen. Tynde! Nå, det er for sjovt. Okay. Kom så, kast den. Hvad? Hvordan er det, han slår? Ja, han slår på en mærkelig måde.
Men jeg tror også, det er fordi, han er bare er rasende nu. Han er bare mega sur. Sådan der. Så løber vi rundt om en enbær, hvis vi vinder. Jeg slår som en pige. Åh! Nej. Ups. Der. Nu har vi ham. Okay. Den sidste gang, så har vi ham. Han slås også sådan. True. Han tynde her. Den der. Kom der smør. Boom. Så nu er vi klar. Hvorfor kan I Murray ikke hjælpe? Vi står lige foran her. Endelig. Den gut var masken. Den slipper væk. Det kan godt være, at vi har ryddet barn. Men den maske giver os problemer. Mm-hmm. Den må vi have smadret. Ikke for noget, hvis der er en pige her. Ej? Jeg forstår ikke, hvad du skriver der. Ikke for noget, hvis der er en pige her. Nå, hvis der er en pige her. Eller hvad? Jeg kan ikke hit ud af den sætningskonstruktion. Okay. Okay, næste mission. Det var... Den vej. Så er der sulten dille. Okay. Undskyld. Is. Hvis. Nå! Jeg tror godt, jeg ved, hvad du mener. I don't know anymore. Okay, vi skal den vej. Ups. Okay. Hop. Sådan der. Den vej. Åh, sådan der. Og så mener jeg faktisk, at vi har penge nu. Har vi ikke det? Jeg mener, at vi har penge. Kun 200. Goddammit. Never mind. Jeg mener, at jeg skulle købe rigtig mange ting, men det kan jeg ikke. Eller. Hvorfor vej skal jeg? Jeg skal den vej. Sulten dejle. Jeg vil gerne lige vise dig noget sjovt. Sådan her. Ho! Og så skal vi have penge. Yay! Bronze ring. Og så, jeg skal lige have penge. Det er også en vigtig ting. Sådan der. Og så beholder jeg. Det er tid til at trække et par løjser ud af regnestykket. Du ved, jeg ikke forstår matematik. Og vi skal slå ned på disse slemme fætre. For retfærdigheden. Okay. Det er lige mig. Okay. Vil begynde at lukke fugleløjserne ind i nærheden af gigantkrokodilen. Dit job er at kaste banditterne i munden på monstret. Mm-hmm. Lær ham at spise mine løjser, ikke? Mm-hmm. En skummel plan, Bentley. Jeg er med. Skummel plan. Bliver den overdimensionerede reptil et vigtigt aktiv i vores forsøg på at drive mine løjserne væk. Han kan måske endda tage sig af problemet med den mørke jords maske. Jeg har set den liste rundt ved basen. Roger, det er madtid. Madtid. Hej, Eddie. Hallo. Nej, han havde pynt, og han havde sådan en speciel ting på sig. Mand. Det er synd. Nå. Jamen, spil mig. Hey, Ryan. Okay, what's up, bro? What? Hey. Fucking. Giv mig noget her, sagt. Okay, jeg skal lige her. Værsgo. Nej, og giv ham smag på begge typer vagter. Fire kænguruer og fire fingre. Okay, dø med alle sammen. Jeg skal bruge liv lige nu. Ja, det smager. Tyk på den skål. Ej, hold op. Hakuna Matata. Okay, nu har jeg fået nok døj med jer alle sammen. Jeg gider ikke, når I smadrer mig. Jeg ikke får noget liv ud af det. Døj med jer. Døj med jer. Alle sammen. Tak. Så. Hold nu op. Okay, jeg vil gerne have noget liv lige nu. Tak. Kom med liv. Lige nu. Kom med liv. Kom med liv. Jeg er ikke nok liv. Jeg gider ikke det der. Det kan godt være, at jeg har kunnet mig tage til, men altså... Når man er lav i liv, så begynder man altså at gå i panik.
Bid den klovn midt over! Hold op! Døv! Hold, hvad skete der for din bjuk nu? Døv, man! Døv! Døv! Sådan der. Sådan der. Så får I en af mig. Æd den, makker! Ej, hold nu op! Nu er det for nok. Der skal ikke komme så mange på én gang, Nick. Jeg har ikke lyst. Jeg skal dig. Nej, du! Ej, come on. Okay. Nu går vi derhen. Hvad så engang, Reb? Hvad så engang, Reb? Sådan der. Hold nu op med at kaste den vej. Nej. Du skal give ham smag for begge typer vagter. 4 til 8 år og 4 til 9 år skulle gøre det. Husk at tygge. Tyg den løjser som tyggegummi. Ja, tyg den. Middagen er serveret. Okay, den krokodil der er virkelig doven, fordi den kan godt lige svømme nogle centimeter frem, så jeg kan lige... Sådan der. Men faktisk er en af de her missioner, eller den her mission specifik, der er det jo, man kan bare... Der bliver jo ved med at komme fjender, så der kan man bruge den her mulighed for at kunne få fat i urinlige penge, faktisk. Mine løjser med mine smag, nam nam! Mine løjser med mine smag. Okay. Stem! Nej, mangler kun én. Der. Sådan der, og så... Space! Nej, hold nu op! Kast den rigtig sted. Ja, så spis den. Godt gået, Murray. Giv nu Dillmans sidste ting. En stor, lækker lygtevagt. Jeg har fundet en og markeret ham med et waypoint. Husk, at du ikke må prøve fat i dig op på ham. Godt så. Og jeg må ikke dø nu. Jeg gider ikke dø. Bag om. Hey, man, man, like, it's good. See that? We're in here. Clear it out. Oh, you. Sådan der. Oh, you. Så var det så godt liv. Sådan der. Så er vi klar. Murray. Ind på mine arbejder, men lygte for at tage dem. Kan jeg ikke lide? Rulle. Sådan der. Og så skal vi tilbage. Så håber jeg bare ikke, at... Kan jeg hoppe over der? Nej! Det kan jeg ikke. Okay, fint nok. Hvis det kommer om 2 sekunder. Den der lygte der, den er så virkelig slem. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad jeg kan få. Sådan der. Altså, så kan vi godt løbe. Ja, vi kan godt løbe. Det var ikke 2 sekunder, jeg lige... Okay, jeg snimmer.
Men nu skal vi bare løbe afsted. Afsted. Fordi lige så skal krokodillen have en saftig. Værsgo! Dækning, Murray. Her kommer en vagt med den mørke jordsmaske. Nu får vi at se, om alt det hårde arbejde i dillen giver kode. Hallo. Fuckers. Masken slipper hele tiden væk. Hvornår er masker begyndt at stikke af? Det er et meget godt spørgsmål. Hvornår er de det? Godt spørgsmål. Jeg tror, det er fordi, den er bange. Det er som en virus. Den kan ikke leve alene. Du kan mærke det i luften. Mineløjserne er ved at pakke sammen. Faktisk ville de sikkert allerede have været langt væk, havde det ikke været for den korrumperende indflydelse fra mørke. Det kan jeg lige sige efter det her. Vi bliver nødt til at ødelægge den. Tid til operation Månestyrt. For at komme i gang, skal vi bruge guruen til at tage sig af gyrokopteren. Når den er væk, har vi frit luftrum til fase 2. Godt. Ifølge den aboriginske folklore er den mørke jords maskes sorte fjende Måneånden. Så med Murrays måneform kan vi dække ham i lysende olie og få ham til at udgive sig for ånden. Så hænger vi ham op i kranen, og masken vil utvivlsomt se sin elgamle fjende og komme løbende. Det her, vi slår til. Murray, du skal tordenfloppe ned fra kranen og tilintetgøre masken. Når masken er tilintetgjort, og mineløjterne er stukket af, kan guruen frit være med i teamet til jobbet. Men jeg kan godt fortsætte. Jeg kan godt fortsætte med at spille stadigvæk, hvis folk er til det. Jeg regner med at spille i hvert fald den her færdig. Altså den her mission, for det er den sidste mission. Så hvis folk er til det, så kan jeg sagtens fortsætte med det. Nu skal vi se. Og paraglide, den er vigtig at have. Det er en vigtig vigtig ting at have. Så, men altså jeg regner med at spille indtil det her det er færdigt, altså den her mission. Eller den her afsnit, eller hvad man skal kalde det. Så og operation Månestyr, det gør os, det er jo faktisk den sidste mission, så jeg tænker bare, hvorfor ikke tage den? Så kan vi stoppe efter det. Wee, jeg får paraglide. Yubi, så er awesome. Den er vigtig at have nemlig. Jeg ved, du formelt endnu ikke med på teamet. Men vi har brug for din hjælp mod mørkejordsmaske. Hej. Du skal tage gyrokopteren ud af spillet, mens den fylder brændstof på. Godt at høre, at du er frisk. Den dårlige nyhed er, at gyrokopteren har en sensor, der kan spore din månesten. Det var vel sådan, de fandt og fangede dig tidligere. Kommer du for tæt på, ser de dig. Så skal du væk fra deres rækkevidde. Til dette job er det nødvendigt at sende vagterne imod den, og derefter hoppe af tidligt, før den fornemmer dig. Hvis du får banket et par vagter ind i den, så må den falde fra hinanden. Hvad skriver du? Okay, nogle gange er det lidt mærkeligt, eller meget lidt mærkeligt, hvordan de får de billeder. Nå! Ja, men det er jo, ja, det er faktisk godt. Det er faktisk interessant, fordi jeg mener i toren, der får vi jo, der tager vi jo billeder, der tager vi de steder billeder af de missioner, vi skal hen til. Vi tager nogle rekognosceringsfotos. Men det her, det gør vi det ikke. Og nej, jeg skal nok lade mig stoppe. I hvert fald efter den her mission, så stopper jeg. Så. What? Nå, det er fordi, jeg skal hen til en fjerne. Der var du. Sådan der. Jeg er klar til at styre det direkte imod den. Sådan der. No, what? Ha. Så. Nu skal vi se, hvor vi skal hen. Ups. Ej, hold op. Nu. Nej! Nå, ja. Det er, ja, det er sådan noget, det er rigtigt.
Man tænker også bare, hvordan kan de gøre det? Dumme helikopter. Jeg ved ikke, hvordan man, jeg ved godt, hvordan man får fat i den helikopter. Og det var ikke... Nu ham. Jo. Det er... I don't know. Og det var ikke endnu, man ser ham netop. Ja, det ringede netop. Så jeg ved ikke lige, hvordan de får ham derop. Det er sådan en fremtidsperson, som tager billeder i fremtiden. I don't know. Hvad fanden får vi... Okay. Kom her. Au. Okay. Au. Sådan der. Nej, hold. Ja, jeg ved det godt. Men det er bare lige vinklet. Nej! Damn you! Var det også i Sly 4, man gjorde det? Det kan jeg ikke huske. No. Okay, kom så ham. Vi kan godt få fat i en fjende, og så smadrer han fuldstændig. Okay, en gang til. Så gør vi det ordentligt den her gang. Kom så. You can do this. Ej, hold op. Jeg havde de forhindringer. Sådan der. Oh, sådan der. Og så gider vi ikke mere. Så plejer vi lige rundt. Så vi hører. Sådan, Gu. Et par mere direkte stød, og gyrokopter vil være historie. Jo. Så forhåbentlig kan jeg finde nogen. Ja, jeg kender godt, den hedder Sly 4, hvor man rejser i tiden. Det er faktisk ret. Jeg synes, det er en af de fedeste. Ah, måske ikke faktisk. Jeg synes stadig, at træerne er den fedeste. Mest fordi, at man har de der 3D-briller. Den synker nu på sidste vers. Bank en vagt mere i den, og den er færdig. Yes. Sådan. Oops. Jamen, hvil i fred. Det var ikke meningen. Så, nu er jeg lige prøve, så vi kan finde nogle flere. Hvor er der nogen? Hallo? Nå, der var der en. Awesome. Nej, undskyld. Oh my god. Ej, hold nu op. Nå, de skød hinanden. Så, nu gider jeg væk med. Nu svinder jeg. Smut. Så, så kan vi lige til dig. Nu er det nogle helikopterne henne. Nej! Åh, oh, man. Øsh, damn. Åh, oh, den er der. Nu kan jeg godt huske det. Skal den her vej, du? Og så igen. Det er derfor, at Sly fra Sly 4, der er tager billederne. Åh, oh, det er godt tænkt, det der. Det er rigtigt nok. Alle skal holde øje med masken. Den skal nok hoppe på lokkemad. Det er faktisk ret godt en teori, den der. Jeg har et problem, gutter. Det ser ud til, at det lykkes Carmelita at komme frem. Pokkers! Vi kan ikke stoppe operationen nu. Vi må bare holde hende på afstand. Roger, tildeler afstand. Hold op med det pjat og se efter masken. Den er tæt på. Jeg kan mærke det. Hej da, hvor er der? Hvad er jeg, mester? Forstår du det? Er masken væk? Sly, kan du se? Jeg kan ikke se det herfra. Jeg rykker ind. Cooper, tænkte nok, jeg ville finde dig her. Carmelita? Og det er random. Du har noget der på kinden. Det
ikke pænt at lave sjov med pigers udseende. Måske skulle jeg smadre dig. Nej, det er bare ikke pænt. Det er bare ikke pænt. Åh, det er sjovt. Ja. Bentley, jeg kunne bruge lidt hjælp. Hvad med, om du gav Carmelita her et par af dine bedøvelsespile? Så kan vi finde masken. Det har jeg ikke godt. Okay, Sly, hvor er du henne? Jeg skal nok hjælpe dig, når du er her. Okay, vent lidt. Hvorfor er det omvendte controllers? Okay. Jamen, hvor er du henne? What? Hvor blev hun af? Ej, hold nu op, hvor er du henne? Og lige så rolig nu. Hvor er du henne? Det var ikke... Det er godt, det ikke var mig. Ja, det er rigtigt. Come on. Kom lige tage. Vil du blive rolig? Nå, jeg ramte hende to gange. Okay, jeg skal den her vej. Det er Bentley, det er sniper. Stå nu stille. What? Hun står stille og løber, what? LOL, hvor sen? What? Nu tager vi lige en ro, slapper her, Carmelita. Okay, hvor er du henne? Der! Slap nu af! Sly døde før du fik skudt. Ja, det synes jeg også er underligt, at tøjet også er vokset sammen med Sly, eller sammen med hende. Sly døde! Rest in peace, Sly, siger jeg bare. Okay, nu får jeg færdig Carmelita her. Hun dø! Carmelita. Stå nu stille. Hold nu op! For helvede. Sådan der. Vent, Sly skulle ikke kunne dø. Nej, det tænker jeg også. Wow! Det var Matrix, det der. Dammit. Dammit! Okay. Det var nu stille! Sådan. Ej! Sådan der, tak. Okay. Så. Nej. Dammit, okay. Han må bare ikke dø. Kom så. Det var Matrix, Bentley her, vi har. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja, okay, undskyld, det var ikke meningen. Jeg skyder ind i numsen der. Ja, jeg fik hende. Pilene begynder at virke. Eller hvad? Kemikalierne i mine pile må på en eller anden måde gå i forbindelse med masken, så hun bliver endnu større. Du har ret, Bentley. Hun bliver gigantisk.
Alle ud til den store lastvogn. Vi skal have noget afstand mellem hende og os. Yep. Det kan være, hun krymper med tiden. Ja, det tænker jeg også. I don't know. Ved du bare, stedet du? Jeg tænker også, alle de der fjender og dingoer, de er lige bare væk og døde, og jeg ved ikke hvad. Bom, bom, bom. Holy shit. Og alligevel, så kan vi løbe hurtigere end hende. Eller køre hurtigere end hende. Tænker jeg. Interessant. Det er super cool, 10.000. Hey, få den tilbage i din gave for os. Shit, damn. What? Det er lige sådan, at vi får fat i den, så skal vi også smide mig afsted. Damn it! Ja, værsgo. Insekter! Det er insekter, hvad snakker du om? Jeg vil se, hvad skulle jeg tage om 2 sekunder. Det tror jeg ikke, man kan det der. Nej, det tror jeg ikke, man kan. Det tror jeg, det må jeg gøre dumt der. Ej, hold nu op! Mercy. Jeg nåede lige at kaste det. Ingen er død! Nej! Hun bliver tyk nu. Ja, det skal man ikke sige til en pige. Det er rigtigt. Jeg må ikke sige. Tænk nu, hun er tyk. Åh, shit. Hvad var det? Ja! Sådan, mand! Okay. Altså... Yeah. Hun er for stor! Vi kan ikke køre fra hende i lastvognen! Har vi nu der? Jeg er enig med Google. Ikke godt! Vi skal bruge en ny strategi med det samme! Magt virker bare ikke! Vi må stoppe flugten og ordne det reelle problem. Sandheden om den mørke jords maske må frem, så vi kan få den Carmelita tilbage, som vi kender og elsker. Jeg elsker hende ikke! Okay, det er irrelevant. Det drejer sig om, at vi skal have masken af. Vi må finde en vej derop. Du er klatret, og jeg er sikker på, at du altid gerne har ville tættere på hende. Du kan ikke komme meget tættere end hendes bukseben. Det er ikke en dårlig idé. Nej, den er sindssyg! Det er har du en bedre idé? Ja da, men vi skal bruge en gigantisk kamprobot! Beklager, så må vi tage buksebensplanen. Ja, jeg vil gerne have også en kæmpe gigantisk kamprobot. Sådan Transformers, og så bare like, BOOM BOOM! Det er fedt at se på Sly. Hvad står der? Hun er så tyk, at hun kan tykke på dig. Yeah! Det er sandt. Hvis du nu har fremtid, så vil hun slå dig væk og banke den af. Whoop. Okay, det gælder om at komme om bag hende. Og så op på en tår. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Op. Stop nu. Sådan der. Hun har også bare en kæmpe bil i hånden der. Hvordan kan det være der i nu? Det ved jeg ikke. No! Rest in peace, vagter. I har gjort jeres del.
Altså, man skal ikke glemme de her vagter her. Hashtag RIP-vagter. Kamalita lå bare der, bevidstløs og hjælpeløs på ørkensandet. Som de gentlemen vi er, holdt vi vagt over hende hele natten. Hendes kamera viste sig at være virkelig god underholdning, mens vi tog billeder af hinanden. Så sandsigt. Vi ville ikke lade hende komme tomhændet hjem. Morgen kom, og vi kunne tage et bedre kig på landskabet. Det var smukt uden de minearbejdere, der havde både gravet og boret i dette hellige sted. Åh, ja, det var godt. En øjeblikket passerede, da Carmelita begyndte at røre på sig, og vi gjorde klar til at stikke af igen. Så der. Evidence. Develop film immediately. Men denne gang blev det ikke kun os tre. For første gang i Cooper-bandens historie samlede vi et nyt medlem op. Og gruppen ville aldrig blive den samme igen. Mhm. Yay! Vi har fået guruen. Og så... Lack af baus. Mega fedt. Det var mega fedt. Så... Jamen... Jeg synes, det var det for i dag. Jeg synes, det var fedt, at folk kom med. Og jeg vil helt sikkert prøve at så spille noget mere. Jeg ved ikke, om jeg skal spille mere i ferien. Det ved jeg ikke, fordi jeg har ikke decideret ferie, faktisk. Men jeg tror i hvert fald, at jeg kommer til at spille alligevel på lørdag. Hvad? Vent. Går hun rute i BH? Ja, det tror jeg. Det skulle jeg ikke kunne sige, faktisk. Det ved jeg ikke. Men tak for, at alle dem, der så med, og tak til Pingvin Gaming også for at holde med. Og ja, det var fedt at kunne spille, og jeg håber, at I vil være med til de andre sly let's plays, jeg laver. Så vi ses til næste gang. Peace! Ej, ej.